Hun var den første kvindelige professor på Aarhus Universitet. Hun var internationalt orienteret, optaget af de studerende og arbejdede for at bringe sin viden i spil i samfundet. Kunsthistorikeren Else Kaj Sass var forud for sin tid på flere måder, og nu lægger hun navn til en ny pris på Aarhus Universitet, som hylder forskningsformidling, samarbejde og innovation. Professor emerita Lise Bæk var studerende hos Else Kaj Sass på Aarhus Universitet i slutningen af 50'erne. Else Kaj Sass var på en gang ambitiøs og pligtopfyldende. Og fagligt set, så var det redelighed og grundighed. Hun var altid velforberedt, men hun var egentlig ikke særlig pædagogisk. Else Kaj Sass blev den første faguddannede leder af Aarhus Museums kunstafdeling. Og med sin lange museumserfaring skabte hun på kort tid grundlaget for det nye Aarhus Kunstmuseum i Vennelystparken, forløberen for det nuværende AROS. Ikke nogen ubetydelig bedrift af en kvinde i 50'ernes Danmark. Hun havde nok sådan en blanding af bestemthed og så sådan lidt humoristisk sans, som gjorde, at hun kunne få nogle ting igen. Jeg vil sige det på den måde, hun lod sig i hvert fald ikke sætte på plads af mændene. Men jeg ved, der var jo nogen, der forsøgte på det. Fordi kombinationen af kunsthistorie, som man jo synes var et lidt pjattet fag, og så en kvindelig professor, det har ikke været nemt at stå model til der i 50'erne. Som sin mentor blev Lise Bæk selv professor i kunsthistorie på Aarhus Universitet. Og skønt synet næsten er borte, er Lise Bæk stadig aktiv som forfatter. Else Kaj Sass' aftryk på dansk kunsthistorie er hun ikke i tvivl om. Hvis jeg skal være rigtig fræk, så vil jeg sige, hun bragte kunsthistorien ud over Valby Bakke og ud af sin egen lærers og forgænger Christian Ellings skygge.